Hej igen, og tak fordi du har tid til lige at lytte med. Jeg var til et møde her for et par dage siden og kom i snak med en sød fyr der, som havde en masse gode ting på hjertet, og han havde et medicinmisbrug og alt muligt andet. Og det var tilfældigt, vi kom ind og snakke om det, men i princippet kom vi ind på en spændende samtale omkring, hvad jeg gør i dag for at holde mig stoffri, og for at holde mig ude af kriminalitet og alle de der ting, som er ret uheldige. Og det er selvfølgelig også et vigtigt aspekt, når jeg kigger i min blog. Har jeg ikke skrevet så meget om det, men vil gerne lige bruge et par minutter på det her, fordi det er noget, der kan inspirere til flere spørgsmål, og som sagt, så er I meget velkommen til at bare at sende en mail, og så svarer jeg på det. Men noget af det, som jeg gør, det er i princippet ligger det lidt før i behandling. Det er noget, der er grundlagt, inden jeg i princippet blev stoffri. Og det handler igen om planlægning. Jeg har en video, som handler en lille smule om planlægning, og det er faktisk det, der holder mig stoffri i dag. Og det handler om at finde ud af, hvad er det for nogle situationer, og hvad er det for nogle ting i mit liv, der sender mig ud i stoffer, eller i hvert fald sender mig ud i nogle tanker omkring det. Og det er man jo nødt til at bruge noget tid på at sætte sig ind i, altså fordi det kan man jo ikke, jeg tror, altså man kan ikke sætte sig ned og sige, at det kommunale system er helt af helvede til. Så nu rører jeg mig bare skæv. Nu har jeg været clean i 2 år, og så går jeg ud og tager en bane eller sådan noget. Det kan man godt, men du ved, altså, der må man skulle lige komme det lidt i forkøbet, og være en lille smule på forkant med det. Så hvis der er nogle ting med det kommunale system, eller hvis der er nogle ting med sin arbejdsplads, eller nogle ting med ens kæreste, eller ens mand, eller ens barn, eller ens, hvad det nu er, så er man nødt til at komme det en lille smule på forkant, og få sagt tingene i tide. Så hvis det handler om det kommunale system, så er der en ting, jeg har fundet ud af med det offentlige, det er, at punkt 1 er, at man skal have alle sine papirer med, uanset hvad. Punkt 2 er, at man skal selv være aktiv. Man skal selv spørge om de ting, man gerne vil. Man skal selv undersøge tingene, og man skal selv komme i forkøbet. På den måde kan man komme rigtig, rigtig langt. Det er jo bare det offentlige system. Men for lige at falde tilbage til pointen, man skal finde ud af, hvad er det for nogle ting, der trigger mig. Og jeg fandt ud af, at noget af det, der er med til at stresse mig, og i sidste ende stille mig ud i en situation, hvor jeg er i risiko for at tage et tilbagefald, men det er blandt andet stress. Det har noget at gøre med mit arbejde, det har noget at gøre med mit privatliv. Og der er 2 ting, jeg kan gøre der. Den ene, det er at engagere min fritid på en måde, så jeg laver nogle ting, hvor jeg er for stresset af. Det vil sige, at jeg beskæftiger mig med nogle ting, som gør mig glad, og som jeg får noget ud af, og som tilfredsstiller mig, men også dem, jeg er sammen med. For mig er det at være træner og leder i sådan en idrætsforening. Være sammen med nogle mennesker og få nogle fælles oplevelser og få rørt mig og lave nogle ting. Og uanset hvor man bor i verden, eller i hvert fald Danmark, jamen så er der idrætsforeninger, eller skakklubber, eller computercaféer, eller spejderklubber, eller musikskoler, eller teaterforeninger, eller uanset hvor fanden du er i det her land, så er der foreninger, der har brug for en frivillig hånd. Jeg får ikke en bøjet 25 for at bruge 10-15 timer af min uge i den her idrætsforening, men jeg gør det, fordi jeg nyder det. Det er sgu da ikke hver dag, og hver eneste gang det regner og sådan noget, jeg har lyst til at tage afsted. Men jeg ved med mig selv, at det er en del af mit liv. Og jeg kan jo ikke starte mit liv med, eller min dag med at sige, at nu vil jeg bare ligge i sengen, fordi alting skal være så let. Altså, det gode liv, det kræver jo noget arbejde, og det er det, jeg har fundet ud af, at jeg skal have indrettet min uge, min måned og mit år på en måde, så jeg beskæftiger mig med nogle ting, som holder stressen i skak. Og det er det for mig. Og det kan være syg for dig, eller det kan være at arbejde i en Røde Kors butik et par timer om ugen, eller
på det lokale museum, hvis det er historie, der interesserer dig, eller det kan være hvad som helst. Uanset hvor du bor, i hvert fald en by, så er der steder, der har brug for en frivillig hånd. Og det er simpelthen guld værd at komme ud blandt andre mennesker, styrke de sociale kompetencer, som unægteligt har lidt et tab hos de fleste mennesker under et misbrug, og ikke mindst godt give en lille smule tilbage ved at arbejde gratis. Det er noget af det, der gør en stor forskel for mig i at holde mig på hvad kan man sige, i det rigtige liv. Og den anden ting, det er så at bruge den følelse, jeg har af, hvad der er rigtigt og forkert, så når jeg arbejder eller er sammen med mine venner eller familie, at jeg så husker lige at konfrontere mig selv, hver gang jeg bliver spurgt om et eller andet. Har du lyst til det her, og kan du lige gøre det her, og vil du hjælpe med det her, eller hvad det nu er. At jeg lige mærker efter en gang og får sagt ja og nej på de rigtige steder, så jeg ikke... Det kan jo være anderledes for andre mennesker, men for mig er det vigtigt, at hele min uge ikke altid er booket fuldstændig op. Jeg skal kunne vågne en lørdag morgen og ikke have noget som helst at tage mig til. Og det kan man jo ikke, hvis man ikke formår at få sagt nej. Så står man altid midt i en flytning, eller i en maling af en lejlighed, eller klipning af en hæk, eller pasning af børn, eller fødselsdag, eller hvad det nu er. Jeg har sagt nej til bryllup, og jeg har sagt nej til barnedåb og andre ting, fordi at når alt kommer til alt, så ved jeg, at det allervigtigste for mig i mit liv, det er at holde mig stoffri. Det er sgu ikke et bryllup eller en barnedåb, og hvis jeg har været, jeg var til et bryllup med min allerbedste ven, hvor jeg var forlover, og det er bevares vigtigt, så må det andet jo planlægges rundt om, så må jeg jo melde afbud til at være træner i den uge op til, eller hvad det nu er. Pointen er bare, at for mig er det rigtig vigtigt, hvis jeg skal holde mig clean, eller stoffri, eller begge dele helst, så er det vigtigt, at tingene er planlagt, og det er vigtigt, at jeg beskæftiger mig med ting, som rent faktisk giver mig energi, og det er vigtigt, at jeg får sagt ja og nej til de rigtige ting, og det bruger jeg tid på hver dag, og tit ender jeg også i situationer, hvor jeg ikke får gjort det, og hvor jeg er på en torsdag i en uge, og jeg tænker, kæft, hvor bliver det en lang uge det her, men det er sgu da helt håbløst, at jeg ikke har 2 minutter til mig selv. Og så må jeg jo sætte mig ned og melde fra til nogen, eller i hvert fald gøre det anderledes næste uge. Altså, jeg er jo ikke noget orakel på nogen måde, andet end at jeg ved, hvordan jeg kan navigere det. Og det tror jeg er rigtig vigtigt. Det var alt lige herfra, umiddelbart lige, hvordan jeg forholder mig stoffri. Ha' en god dag. Hej.